Velkommen til Kulturmagasinet. Vi er i denne her udsendelse trukket ud af studiet. Vi befinder os lige nøjagtigt midt i 5700 Svendborg Sommer, en stor festival, der løber af stablen den første uge i august måned. I denne her udsendelse der kommer der reportager fra, hvad der foregik netop i den uge. Så velkommen til. Anja, du er jo eventchef for Svendborg Event. Altså, det må være dejligt at opleve, at man står lige her midt i den her Svendborgby, hvor det er virkelig sommer. Ja, det er rigtig, rigtig svært at få armene ned i den uge her. Det er jo ikke bare festivalen, der summer, det hele byen, der gør det. Så det er meget, meget dejligt. Ja, det er jo også vigtigt at se, at det ikke bare er musikstederne, men at der er leben rundt omkring. Det var jo rigtig meget det, vi ville med festivalen, at sige, jamen, de store musiknavne, det var Reason to Go. Så har vi lavet Reason to Stay, det er det, hele byen byder ind med. Og det har nok været en af de største læringer, og det her, som om festivalen er den her gave, der bare bliver ved med at give. Flere og flere ting, der popper op, flere og flere arrangementer, flere og flere folk, der finder på et eller andet, så det hele bare bliver sådan en, som en folkemødeagtig stemning, som er i byen. Og så er vi velsignet med det her fantastiske vejr. Turisterne er glade, borgerne er glade, der er folk overalt. Det bliver ikke meget bedre. Da du hørte om det her 6700 sommer første gang, troede du da sådan på, at det virkelig blev sådan en flot succes? Altså, vi var tre legekammerater, som satte os for at lave den her gamle idé om en baggårdsfestival. Jeg tror ikke, der var nogen af os, der havde den fjerneste idé om, at det kunne blive så stort. Efter 14 dage, der havde vi musikprogrammet klar, og der begyndte vi at kunne se, at det her det er noget, der kan noget. Det kan virkelig trække nogle gæster udefra. Men at hele byen, vi spiller med og vi leger med, og den opbakning, vi har fået fra kommuner og erhvervsliv, fra detailhandlen, fra kulturlegekammeraterne, det er der ingen af os, der havde forestillet os. Men det er bare fantastisk at stå med i. Og det er vel også vigtigt, at der er et godt sammenhold omkring forretningsliv og politikere og investorer omkring sådan en tiltag for byen Svendborg. Det kan slet ikke lade sig gøre uden at stable sådan noget på benene, ikke bare på så kort tid, som vi har gjort, men også altså hele det der økonomiske fundament, der er nødt til at være der for at ture og skrive kontrakter med kunstnere, der koster en form, og vi vidste jo ikke. Vi troede på, at vi havde fat i den helt rigtige idé, og vi troede på, at det her det kunne noget, som også kunne trække folk ind over grænserne. Men det var aldrig lykkedes, hvis ikke erhvervslivet, og specielt Svendborg Kommune med deres meget, meget store bevilling og bevågenhed omkring det her opbakning, så var det aldrig lykkedes. Men jeg kan regne ud i initiativtager, jeg har ikke haft meget sommerferie i år. Vi har ikke haft noget, der minder om sommerferie. Nej, det har vi ikke, og det var sikkert også lige lidt, inden vi får det nu. Altså, det er jo 9-dages festival. Det kan godt være, det lige var et øjeblik, inden vi laver så lange festival igen, ikke også? Men så skal der ryddes op, og så skal der evalueres, så skal der alt muligt. Det har været det hele værd. Men I har vel også haft god opbakning fra frivillige hjælpere, for dem kan I jo ikke være foruden. Vi kan slet ikke undvære de frivillige hjælpere og alle de foreninger, og det er jo bare en stor del af det, der bakker op om alt det her. Det er, at de selv henvender sig og siger, ej, kan vi ikke hjælpe til på en eller anden fasong? Og så, der er jo ingen angst. Vi startede med at være tre, så var vi fem, så var vi syv i gruppen, og nu er vi jo flere hundrede, som er med til at få det her til at løbe af stablen på bedst mulig vis. Det er fuldstændig fantastisk. Som eventchef, hvordan er det at opleve at gå i Svendborg i foråret øde gader på grund af coronakrisen? Vi har stadigvæk coronakrisen, men nu er vi i en situation, hvor der er kolossalt mange mennesker i den her sommer, måned juli og august. Man kniber sig jo lidt i armen. Jeg tror ikke, der var ret mange af os, der forestillede os i marts måned, da det hele lukkede ned, at vi alligevel kunne få en sommer og en sæson som den her. Og det gælder både for detailhandlen, for restauranter og beværtninger, og sågar for hotellerne, som nok er den gruppe, som har lidt allermest under den her krise. At de skulle kunne nå at indhente så meget i den her sommer, det tror jeg ikke, det var nok ingen, der havde forestillet sig. Altså, som eventchef bliver man virkelig, virkelig glad over at gå rundt i byen og se, hvordan det hele summer. Og det er dejligt at se, at jeres publikum, det er alle aldersgrupper, og det er lokale, og det er turister, og det er nogen, der har købt billetter for at komme her til Svendborg. Og det er vi faktisk ret stolte af, at det faktisk lykkedes at lave et program, både på musikscenen, men sørme også på alle de ting, som byen byder ind med, som tiltaler alle aldersgrupper. At der virkelig er noget fra de helt små onkelreje og børnehalløj, og så til
ja, så skal vi høre Flake i aften, ikke? Også, det bliver også fantastisk. Så der er bare noget for alles smag. Nu har jeg jo lavet en skabelon. Skal den bruges næste år igen? Det skal den helt sikkert. Om skabelonen kommer til at se sådan noget, det skal jeg ikke kunne sige, men det finder vi ud af. Men det her, det er kommet for at blive. Det kan vi jo mærke på musikerne og deres tilbagemelding. De elsker det. De elsker det her intime koncerter, at folk virkelig sidder der og er så lydhøre. Og det var sådan vores helt store, kan det lade sig gøre? Bliver folk siddende? Kan vi styre det? Det kører så fantastisk. Altså. Så. Tillykke med et flot arrangement. Tak skal du have. Karin Olsen, du er koordinator for alle de frivillige her ved den her festival. Der vil være meget forberedende arbejde. Jamen det har der, og ikke helt så langt frist, som vi plejer at have. 3-4 uger før fik vi skemaerne, og så var det jo med at gå i gang med at få fat i folk. Men heldigvis har vi mange gode frivillige at tage, og så har vi inddraget nogle af de andre foreninger, blandt andet Torsinger Boldklub, et par stykker fra GOG, nogle fra Rollo og sådan fremdeles. Så vi er så nu og prøve noget helt nyt. Og vel også fra din egen klub, Svendborg Basketballklub? Jamen helt sikkert. Det er der, de fleste frivillige kommer fra. Så vi er jo vant til at arbejde med sådan nogle arrangementer, blandt andet Hans til Live, som jo desværre ikke er blevet til noget i år. Vi har vores meget store basketballcamp i den første uge af skolernes ferie, hvor også masser af frivillige ind over. Og så har vi jo ikke mindst alle ligakampene, hvor alle vores frivillige også er i gang. Der er vi jo måske 40-50 per kamp, når de spiller. Så vi er vant til det her, og har glædet os til at kunne komme i arbejdstøjet igen. Ja, for det er vel også meget godt at prøve at samarbejde med andre foreninger. Er det ikke bare alene vores egen klub? Lige præcis. Det er rigtig, rigtig sjovt. Og det har været sådan en god oplevelse, så nu lærer vi hinanden at kende på en helt anden måde. Fordi normalt så er nu vi jo ikke konkurrenter decideret, fordi dem har vi ikke så mange af lige her på Sydfyn, når vi spiller basketball. Men ellers ser vi jo ikke hinanden, så det har vi gjort her. Der har vi holdt småmøder og sådan nogle ting der, og til sidst på søndag afslutter vi med en lille, sådan en lille medhjælperfest, hvor vi lige kigger lidt på hinanden og siger tak for kampen og tak for hjælpen. Så det bliver spændende. Og kampen er vel gået godt indtil nu? Ja, helt bestemt. Der er slet ikke noget på fingre af. Det kan jeg jo sagtens sige, men det er gået virkelig fint. Folk er glade. Vejret er jo skønt, og god musik og god stemning, så det er en lidt anderledes måde at prøve at være på arbejde på, fordi når man er et Hansa Live, der er der jo tusindvis af mennesker, men her der er der jo 500 inde i gangen. Sarkhaven er det lidt mindre, Riberskov lidt mindre, så en anderledes måde at prøve at være frivillig på, men det fungerer fint. Der er lidt mere rengøring og afspritning og opmåling med pinde og ting og sager, men det går rigtig fint indtil videre. Hvor mange frivillige har du under dine vinger? Jamen jeg vil tro, når sådan en uge som den her om, så i modsætning til Hansa Live, som er 4 dage meget koncentreret, så er det her jo startet i onsdags og slutter først på søndag. Så det har virkelig været en lang uge. Men jamen, jeg vil tro, mellem 150 og 200 frivillige har der været ind over. Riberskov har jo deres egen herre af frivillige dernede, så hvis vi tæller dem sammen, så tænker jeg, at vi er tæt på 200. Og det er jo mange forskellige funktioner. Det er rigtig mange forskellige funktioner. Vores funktion her i haven, hvis vi lige skal tage den, det er jo opstilling. For hvert arrangement, der er, så er der så lidt andet antal billetter, og der må være 500. Og hvis, så skal de jo grupperes coronavis, og de skal spredes af og gøres klar, og rygnummerne skal helst passe med billetterne og sådan nogle ting der. Så heldigvis har vi haft mange usolgte arrangementer, så det har ikke været nødvendigt at fjerne stolen. Men ellers er det også en af tingene. Og så rydder vi op bagefter og gør klar til den næste koncert, og så er det forfra igen, ja. Så det er jo godt, der er koncerter forskellige steder i byen, så der er god tid mellem koncerterne, for eksempel i Krøjershave. Ja, men det er fint. Det har passet rigtig, rigtig fint med de timer, der har været sat af til det. Og så er folk jo søde, når de kommer, så giver de den gas. Så. Men det er vel frivilligt, der er på arbejde, selvfølgelig flest i dagtimerne, men der er vel også nogen, der går lidt nattevagt? Der er nattevagter, der er aftenvagter, der er nattevagter, og der er rigtig mange forskellige. Der er nogen, der har været at stille hegn op og stille stol op, og så kommer vi på søndag igen og rytter det hele væk. Og det skal jo så foregå i Sarkhaven også, og Riberskov og de forskellige steder, så ja. Karin Olsen, der er jo mange, der kender dig her i Sydfynske, hvad du gør et kæmpe indsats for Svendborg Basketballklub. Med alle de frivillige. Hvad er det, der tiltaler dig? Er du også siger, at jeg er sådan en kæmpe job, og skal stå i spidsen for alle de frivillige her ved det her arrangement?
Jamen det er jo det her, jeg plejer gerne at sige, at i vores klub, der er DNA, det er den her glæde ved at være frivillig. Altså, og så kræver det også, at man selv er lidt til stede og lidt frem i skoene. Altså gå forrest med et godt eksempel, så det smitter ens egen glæde, det smitter af på alle de andre også. Og så er det lidt nemmere at få dem ind i folden, og jeg tror, vi har de første 10-12 nye, bare indtil i dag, er frivillige, der har spurgt ind til, hvordan kan vi blive, og vi har inddraget nogle nye, og har lært nogle nye at kende, så det er så fint. Altså, så det må jo være, fordi de synes, at vi er hyggelige at være sammen med. Og det er vel også en stor tilfredsstillelse for dig, at du får en kæmpe berøringsflade, og når det så lykkes, så er det jo dejligt. Det er, så kan man ikke ønske at have meget mere. Altså, glade mennesker og godt selskab, ja, dejligt vejr. Så kan man ikke ønske at ret meget mere. Held og lykke med det hele. Tak for det. Hjalmar, der er jo en lille times tid, til du skal på scene. Hvordan har man det som musiker, før man skal ind og optræde? Man er nervøs, det er altid. Men jeg er faktisk lidt mindre nervøs, end jeg plejer at være. Jeg glæder mig rigtig meget, fordi at vi ikke får lov at spille særlig meget. Ikke? Så jeg synes, at glæden ved at måtte stå foran i publikum overtager lidt, hvor nøjeren man også bliver. Men hvordan har det været i det her forsømte forår for I kunstnere og musikere? Jamen, det har været meget mærkeligt, det må jeg sige. Altså, vi havde mine 4 største koncerter til dato i april. De blev aflyst 1,5 uge før, ikke? Og så skulle vi have spillet en lang sommertur nu med blandt andet Roskilde Festival og Tivoli og Smukfest. Og alle mulige ting, man har gået og drømt rigtig meget om, ikke? Og lige pludselig er det hele bare væk, og så skal du ligesom finde ud af, sådan, nå, hvad gør jeg så? Hvad så nu, ikke? Det har været meget mærkeligt. Og så er det fedt, der har opstået sådan nogle ting, som det vi laver i dag, og vi har fået et par andre koncerter også, hvor folk har ligesom bare været sådan, okay, vi bliver nødt til bare at få en eller anden god idé, og så gøre det, ikke? Så jeg tror, vi har i alt 5 koncerter her over sommeren, ikke? Og vi skulle have spillet 30, tror jeg. Men der nyder man virkelig også de 5, vi så har. Men det er vel også dejligt, at I som musikere og publikum, de hungrer efter at komme ud, ja, og få samarbejde omkring musik. Lige præcis. Og man kan mærke, vi spillede på Bornholm her i forrige uge, og folk ville det bare så meget. Jeg tror næsten aldrig, vi har fået så stort et bifald, faktisk. Fordi at de har savnet at komme få lov til at gå ud og høre musik lige så meget, som vi har savnet at spille det. Så det gør ligesom, det gør de her koncerter meget specielle. Man kan virkelig mærke, at folk virkelig vil være der, altså, og virkelig have noget ud af det. Ikke? Det er ligesom, når det regner til en almindelig festival. Hvis det øser ned, så står man bagved og tænker sådan, åh, det bliver ikke fedt det her. Men fordi at det er så katastrofalt, det der foregår på en eller anden måde, ikke? Så er det ligesom, at folk bare ved det dobbelt så meget. Og det er den følelse, vi har, når vi er ude at spille lige nu. Og det er Svendborg, det er Krøyers Have. Hvad siger du til det? Solen skinner. Det er mega flot her. Jeg er meget, meget taknemmelig for, at det ikke regner. Det havde jeg frygtet, men har enormt smukt. Jeg tror virkelig, det bliver en flot scene og en dejlig dag i solen. Altså. Mm. Har du så været produktiv, mens der I musikere har kørt lidt på lav plus? Altså jeg vil faktisk sige, jeg har faktisk også holdt fri. Fordi sidste år spillede vi 100 koncerter, og jeg lavede en plade og udgav den plade også. Ikke? Så jeg var en mand, der havde max stress hele året. Så jeg har også brugt den her ufrivillige pause til at være sådan, okay, så bliver jeg også nødt til at holde lidt ferie. Men det er man jo også nødt til som musiker. Ja, det er man nemlig. Og det, men når det hele kører, så er det meget svært at tage sig tid til på en eller anden måde, for du er hele tiden, jeg skal arbejde. Ikke? Nu bliver vi ligesom tvunget til at sidde stille, og det har jeg faktisk nyt lidt, og så er jeg i gang med at skrive en masse musik. Jeg tror, jeg har skrevet 5 sange de sidste 2 uger, så der kommer en masse lige om lidt. Du er lige pludselig, man kan knipse med fingrene, lige pludselig blev du et stort navn. Har du nogen forklaring på, hvorfor det lige pludselig kom? Nej, det har jeg ikke. Jeg tror bare, jeg har været heldig. Og så vil jeg sige, at det, man selv kan styre, det er bare at arbejde så hårdt, som du overhovedet kan. Der er ikke noget, der kommer til dig af sig selv. Du bliver virkelig nødt til at gå ud og tage det og arbejde hver eneste dag. Ikke? Og gøre dig bedre og bedre og bedre hele tiden. Tag ud og spille 100 koncerter med dit band og bare fyr den af. Og jeg tror, det kunne godt virke lidt som en overnight-ting, men for os har det taget flere år at arbejde os op til det på en eller anden måde. Ikke? Så det er hårdt arbejde og held, tror jeg. Her til sidst, du siger, at du har skrevet nogle numre her inden for de seneste uger. Hvornår kommer det ud i offentligheden? Vi regner med, at der kommer noget her i løbet af efteråret. Lige nu har vi den situation, at vi ikke rigtig ved, hvad morgendagen bringer, kan man sige, på grund af corona. Ikke? Så nu skriver vi en masse ting, og når vi har noget, vi synes er helt ideelt og perfekt, så udsender vi det. Men vi har ikke stress. Vi tager os god tid med at lave noget rigtig, rigtig godt. Rigtig god koncert, og tak for snakken. Tak for det. Tak fordi jeg måtte være med. Jeg falder rundt hos alle.
for hvert sekund stikker. Jeg er helt sikker på, at lykken smiler til dig. Men hvis du ser dig tilbage, hvor du kom fra, så står jeg og venter på dig. Vi har været hver for sig, men nu er du her hos mig. I morgen er glemt, for i nat er vi sammen igen. Og jeg ser dig lige så klart som aldrig før. Nu kommer der en lille historie, som ender her i Svendborg. Det er sådan, at jeg gik på gymnasiet inde i Odense på Odense Katedralskole på musiklinjen. Og da jeg startede der, mødte jeg ham, der stadig er min allerbedste ven den dag i dag. Han hedder Mads Bjørn. Og meget kort tid efter, vi mødte hinanden, fandt vi ud af, at vi skulle have et band, mig og ham. Det skulle bare være os to guitar og så danske sange. Og vi tog og spillede alle steder, vi overhovedet kunne få lov til det. Og det var som regel for tre mennesker, og der var sådan, åh, flot, ja, men vi skulle bare ud og spille og hår på brystet. Og en dag i 3.G har vi sagt ja til at spille på et plejehjem her i Svendborg. Jeg mener, det hedder Troldehøj. Til Operation Dagsværk, som er sådan en ting, der foregår i gymnasiet, hvor man er ude og arbejde, og så ligesom får penge ind til et godt formål, som bliver givet væk hvert år. Vi har så lavet en koncert på det her plejehjem, og uden at fornærme nogen, kan man godt sige, at spille på et plejehjem, det er et lidt hårdt job. Der er ikke sådan mega meget respons til det, du står og laver i hvert fald. Og de var søde, og det var hyggeligt, men vi var også to trætte mænd, det vi skulle derfra klokken ca. 12.30 om formiddag. Da vi så skal op og have toget tilbage til Odense på banegården her, kommer vi forbi noget, der hedder Den Høje Stue. Og vi kigger på hinanden, det er et lille værtshus. Vi kigger på hinanden og sådan, vi har fortjent en stor fadel, den skal vi have nu. Så vi går så ind. Problemet er, at på det her tidspunkt, der går vi i gymnasiet, og ingen af os har nogen penge overhovedet. Vi er totalt flade. Så vi går så ind til ham, der står bag baren og siger, hey mand, vi hedder Mads og Hjalmar, vi har ikke nogen penge, men vi har to guitarer med, så må vi måske ikke få lov at spille et nummer for folk her i baren, og så måske få en fadøl for det. Og han var mega sød og var sådan, jo drenge, kom indenfor, var det en god idé, men hvis I gerne vil noget med musik, så skal I faktisk tale med ham, der sidder nede for enden af baren. Han er en del af musikbranchen og har været det i mange år. Vi kigger så ned for enden af baren og ser en mand med stort skæg og en meget, meget stor fadøl foran sig, og jeg tænker lidt ved mig selv, han ligner ikke ligefrem en, der har særlig meget med musikbranchen at gøre. For hvad fanden laver han så på værtshus i Svendborg midt på eftermiddagen? Men vi tænkte, okay, det kan heller ikke skade noget, så vi går ned og siger hej. Vi går så ned til ham og siger hej, det hedder Mads og Hjalmar. Vi spiller musik, vil gerne videre med det, og vi hører, du er en del af branchen. Og han var sådan, ja, jeg har været en del af musikbranchen i 20 år. Det lyder sgu da spændende. Spil endelig noget af det, I har for mig. Og hvis jeg kan lide det, vil jeg optage det og sende det videre. Og så giver jeg selvfølgelig også en fadøl til jer. Og vi havde bare sådan, vi hørte ordet fadøl, vi spiller. Vi spiller så en sang, og han kan rigtig, rigtig godt lide det. Han er sådan, det er sgu fedt, drenge, I er friske, det synes jeg virkelig er optur.
Nu har jeg lige filmet det, og så prøver jeg lige at sende det rundt til nogle af mine kontakter i musikbranchen. Og så ringer jeg, hvis der er nogen, der reagerer på det. Og vi var sådan, det er fint, mand. Ha' det godt, ikke? Vi går så hjem, kører hjem til Odense, og tror egentlig aldrig nogensinde, at vi skal tale med den her mand igen. 2 dage efter ringer han så til os og siger, at den her, på det her pladeselskab, gerne vil have en møde med os. Så han talte faktisk sandt. Og vi endte op på sådan et pladeselskabsmøde med guldplader over det hele. Sådan 2 18-årige drenge, der var sådan, hvad så? Og lige så hurtigt, som vi var kommet ind, lige så hurtigt blev vi også fyret igen, fordi det ikke var særlig gode. Det gjorde så også, ultimativt efter gymnasiet, at mig og Mads gik fra hinanden. Han ville gerne lave et studie, eller sådan læse noget, og jeg ville gerne bare spille musik. Og her fulgte der så, hvad man godt kan kalde lidt mørk periode i mit liv. Jeg flyttede til København, startede på dansk på Københavns Universitet. Og der var jeg lige nøjagtigt i 7,5 timer, så tog jeg min cykel, kørte hjem og kom aldrig tilbage igen. Og jeg flyttede så hjem til Odense efter 48 timer som københavner. Så lander jeg så i Odense igen, flytter hjem til mine forældre, hvilket i sig selv også er nederlagende, når du endelig er flyttet hjemmefra. Og så var jeg sådan, at jeg skal have et job og tjene nogle penge, så jeg fik et job på Jens' Bøfhus. Og ikke et ondt ord sagt om det, det var bare ikke lige, hvad jeg gik og drømte om. Og så var jeg sådan, okay, nu bliver du simpelthen nødt til at tage et valg her. Du er 21 år. Hvis du gerne vil noget med det musik, så skal det fandme være nu, og ikke om 5 år. Så skal du virkelig, virkelig gå efter det. Jeg satte mig så ned og skrev 10 sange alene for første gang, som jeg synes var gode. Da jeg havde gjort det, begyndte jeg at sende dem rundt til alle pladeselskaberne. Og enten fik jeg nej, eller ikke noget svar overhovedet, så det var ikke sådan vildt opmuntrende. Så ved skæbnen så, at jeg kommer gående på gaden en dag i Odense. Og så ser jeg helt tilfældigt manden fra den høje stue i Svendborg. På det her tidspunkt har vi ikke snakket sammen i 2 år. Og jeg er sådan, hey mand, hvad så? Og han er sådan, nej, hey, godt at se dig. Og spørger mig så, hvad jeg laver. Og han siger, at jeg er gået solo. Eller jeg siger, at jeg er gået solo. Jeg har skrevet 10 sange, jeg godt kan lide. Men jeg kan ikke finde ud af, hvordan jeg skal komme videre med det. Og jeg vil rigtig gerne videre. Og han var sådan, okay, spændende. Prøv at sende det til mig igen. Og så lytter jeg til det. Hvis jeg kan lide det, så prøver jeg lige at sende dem rundt til folk igen. Og se, om der er nogen, der reagerer. Og 2 dage efter det, skrev jeg under på min første pladekontrakt med Universal Music. Manden er i dag min manager. Og hele moralen med den historie er, han er faktisk også i dag, men jeg peger ikke i hans retning for hans egen skyld. Hele historien ved det er, eller moralen i historien er, at nogle gange, så skal man bare stole på den mand med det store skæg og den meget store fadel på et eller andet mærkeligt værtshus i Svendborg. For han kan ændre hele dit liv, og det gjorde han for mig altså. Den sang, vi gerne vil spille nu, det er faktisk den selv samme sang, som mig og Mads Bjørn stod og spillede for ham. Henrik hedder han. På den høje stue for efterhånden en del år siden. Og den hedder Kære Sylvia. Og kaptajnen
Sylvia. Vi er i gang med koncerten med Hjalmar. Hvad siger du om Hjalmar? Altså, han er en sød fyr og god musik, god stemning. Det formår han virkelig at skabe. Hvordan med at have en dansk kunstner, som synger på dansk? Det er jeg helt bestemt mega fan af, og jeg synes, at rigtig mange danskere, de synger på engelsk, sådan, men jeg føler bare, det er meget mere let at relatere til, når han synger på dansk, og så har jeg bare lettere ved at sådan... Og synge med. Ja, og synge med også. Og hvad synes du om Hjalmar? Jamen, jeg synes også, altså god musik, og så er han meget sød, og igen det der med, at man kan relatere til hans sang, og så er det god stemning, og lidt noget andet end så meget andet dansk musik. Så ja. Jeg synes også bestemt, han har sådan en vibe over sig, der bare sådan lidt cozy og sådan lidt rolig. Ja. Ja. Det er meget sådan... God stemning. God stemning, ja. Ja. Han var jo længere om at blive populær, men lige pludselig så gik han jo stort set helt amok, og han blev meget populær. Hvorfor tror I det? Jeg tror, det er, fordi det er noget andet. Altså, hans stemme er anderledes, og sådan, ja, den stemning, der er i hans musik, er også bare anderledes, end så meget andet er. Så jeg tror egentlig bare, det er ham. Altså, ja. Udover at I lytter til Hjalmar, hvad har så været godt ved den her uge? Altså, vi har hørt meget forskellig musik, men Mads Langer for eksempel kunne jeg personligt rigtig godt lide. Han var meget til stede i hans koncert, hvilket jeg personligt synes var rigtig fedt. Og hvad siger du? Altså, nu var jeg da ikke til Mads Langer, men jeg hørte Poul Krebs. Det var også rigtig hyggeligt. Og Lis Sørensen, det er jo sådan en god gamle klassiker, som man også kender. Så det var, der har været vildt god stemning alle dage. Så dejligt. Jamen, Hjalmar, det er jo mere jeres overgang, Poul Krebs. Det er jo en, der er en lidt anden generation af. Det er også ok. Ja, det er helt fint. Altså, de sange, man kender, dem kan man jo stå og synge med på. Og der var god stemning, og publikum var glade. Og ja, det var så fint. Også selvom det er en lidt anden generation. Ja, og en lidt anden stemning her nu under corona og sådan noget. Ja, hvad siger I til arrangementet? Altså, de her 3-4 forskellige koncertsteder i Svendborg. Altså, jeg synes, det er et helt fedt koncept. At også det der med, at man kommer rundt i byen, hele vejen rundt. Forskellige steder, og det er ikke det med, at man sidder i en festival et sted og er til en koncert. Man er ligesom rundt i hele byen, og du får også integreret hele byen og alle restauranterne og sådan noget. Det synes jeg er fedt. Med disse interviews skal vi slutte Kulturmagasinet for denne gang, men vi er klar med et nyt Kulturmagasin igen i næste uge. Og der har vi mere stof og reportager fra denne her store begivenhed, 5700 sommer. Så følg med i næste uges Kulturmagasin. Tak for nu, og kan I have det rigtig godt.